Jeg har bare lært, hvordan man bruger den. Jeg skulle lige have styr på, inden vi startede kampen. Det er lidt vigtigt. Ja. Jeg skulle lige have styr på, inden vi startede kampen. Der er en, der er med fars. Vi kommer lige til, at vi får lige et par kan du gavle, hvordan der til Niklas? Og så drej kroppen lige præcis. Tvister. Tillykke med sejren her.